Jamen, vi starter altid sådan en research-fase, når vi skal begynde et nyt værk. Her kiggede vi jo selvfølgelig på haven, og begyndte jo at studere lidt nærmere, sådan, hvad der foregår her. Og grundlæggerne Vilhelm og Henny, man skulle ikke kigge ret langt og ret meget på dem, for man kunne se, at de har været nogle sjove mennesker. De har gjort noget helt særligt ud i den her park, og Henny havde så anlagt et lille pandekagehus også, som er det her lille lysthus. Tænk mig, hvis du bare holder, så kan jeg køre på... Det er derfor, man arbejder to sammen, ikke? Altså sådan ret tidlig i processen fandt vi ud af, at vi ville gerne lave en pendant til den type sådan kuriøs arkitektur som pandekagehuset. Og finde et sted i haven til det. Og vi gerne ville skabe noget, der både var sådan et objekt i haven, men også skabte et indre rum. Som den kan komme i bunke, og det er en 7'er. Og så begynder vi at finde ud af, hvad skulle det så være? Hvad var det for et motiv, vi ville tage fat i? Udover stedet her, som jo består næsten udelukkende af nåletræer, så opdagede vi faktisk, at inde i museet, der indgår koglen også som motiv. Vi fandt den både i panelerne, og der er et par enkelte borde, hvor den ligesom kommer op som en fin dekoration indenunder. Så når vi sådan begyndte vi at spore os ind på, at det skulle være noget med en grankogle. Nu er du faktisk færdig om lidt med det, og så skal jeg til at tage over. Vi snakker tit om noget hverdagsligt i vores værker, og at få øje på noget, der er sådan uhøjtideligt, men som også rummer enormt meget, mange muligheder. Og det synes vi er grankoglen rummet som motiv. Kan vi godt begynde at sænke den lidt ned? Yes, det ser godt ud. Den skal længere den vej. Ja. Fedt. Hold da kæft, kat. Og prøv lige at se. Altså, det er jo helt vildt. Vi har jo ikke set den før nu. Nej. Ej, jeg skal ned og se det indramningen hernede. Ej, det er da for flot. Tilgangen til haven fra vores side er mere sådan en... Eller vi har kigget på den som værende mere sådan en romantisk have, og måden man kommer fra A til B. At man går langs de systemer og skal blive ligesom underholdt af forskellige ting undervejs. Og så, jamen, så gik vi rundt og kiggede og fandt frem til det her sted, som er sådan lidt hemmeligt. Og det faldt vi meget for. Dels er det er sådan, man har en tilgang fra mange sider, men det er også meget skjult af steds og grønne træer. Og så åbenbarer det sig som sådan en lille plet. Så der tænkte vi, man kunne lave sådan et lille overraskende mirakel.